Jeg hedder Tommy Agerbak. Jeg kommer fra Danmark. Det er tredje gang, jeg er hernede og på hospitalet. 2 gange har jeg fået lavet hår med rigtig, rigtig gode resultater. Top service. De er rigtig søde hernede og virkelig, virkelig hjælpsomme. I dag skal jeg have lavet mine øjne, så de ikke er så trætte. Ja, det er bedste anbefalinger for mig. You ready? I'm ready.